Hej alle sammen og hjertelig velkommen til eller tilbage til min kanal. Mit navn det er Emilia Stemmerlejde Grønnerup. Jeg er 19 år gammel, og i dag der befinder jeg mig nede i Melbourne. Men det har jeg altså snakket om før her på kanalen, men nu er vi faktisk afsted. Vi skal i zoologisk have i dag, og jeg tænkte det kunne være super spændende at filme til jer. Så jeg glæder mig sygt meget, for jeg elsker bare dyr. Så lige nu er vi faktisk gang med noget panik her, men jeg står ude i vores soveværelse, fordi der var rigtig god belysning her. Vi bor på 45. etage. A few moments later. Nu skal vi lige se Emilia her med en panik her. Er I klar? Nu prøver jeg at kaste den højere op end før. Den kommer overhovedet ikke højere op. Åh oh, nej. Brændelampen er gået, mens vi laver panik her! For helvede! Nej. Så har vi lige taget en tram ud til zoologisk have. Vi er rigtig zoologisk have. Jeg har allerede fundet tre dyr. Det er lige mange timer senere lige nu faktisk, og vi sidder i Melbourne stadig hos Helenes tante og onkel, hvor vi har spist aftensmad, og det var rigtig lækkert. Vi har fået lidt vin, og jeg er virkelig træt. Det har været en lang dag, og vi nåede at gå næsten 10.000 skridt, så det er meget dejligt. Næsten 10.000. Ja, det er godt. Og det var en rigtig god tur i Suge, men jeg tror, den her vlog den bliver for kort. Så jeg laver lige nogle flere dage. Men i morgen, hvor er det nu, vi skal hen? Great Ocean Road. Yeah. Ja. Og det er noget af det flotteste, man kunne se i Melbourne. Yeah. Så selvfølgelig skal vi se det. Hej alle sammen og hjertelig velkommen til den her video. Vi er faktisk på tur i dag, og vi er taget til The Great Ocean Road. Og jeg har ikke lige vlogget i bussen, men vi er her faktisk. Vi er lige ude at handle, og vi har lige købt en hel kasse alkohol bare til i aften. Shit mand, vi blev i hvert fald fulde i aften. Tror I ikke det? Nu skal vi vise, hvordan danskerne er. Ja, de kiggede godt nok lidt underligt. Og så skal vi lige have lidt slik med op i lejligheden. Men der er så meget at vælge imellem. Så har vi gjort os klar til byen! Det er sjovt, vi skal ud og danse! Det der sker nu er, at I kan se en koala i baggrunden. Men! I tror det er løgn. Klokken er 5 om morgenen, og vi har stjålet alle lart. Og hvem er det, der gemmer sig i dynerne? Nej. Hvad laver I? Vi gemmer os! Så får I hatten på jer. En lille hat! Det var ugens udfordring! Ja, ja. Har jeg overhovedet sagt, at vi laver det? Nej, det tror jeg vist ikke lige. Men vi var på billiard. Hvad hedder det? Diskotek. Det var fandme sjovt. Billboard! Billboard, ikke billiard!
bort i Melbourne. Jeg ved da godt, at hun ikke har set med. Rigtig god. Der skal ikke grines her, og koala prøver at sove. Godas, tag en hat med dig. Hvor er hun? Vi ser et meget sjældent tilfælde her. Nej. Et koala redder seng. Godnat.